Jeg ved ikke, om du kan se det bag mig, men vi er altså begyndt at flytte ind i det nye kontor og få ryddet alt lortet ude fra lageret. Vi kan lige starte med lige at gå igennem lageret. Så kan du få lov at få det gode til sidst. Jeg er selvfølgelig ikke helt 100% færdig. Det mangler stadigvæk lige lidt. Vi er selvfølgelig ikke 100% færdig. Det mangler selvfølgelig stadigvæk nogle små ting her og der. Vi skal også lige have lavet Trolltech-loftet herude, men det herude det har vi ikke taget så seriøst, fordi vi har trods alt haft lidt travlt med alt andet. Men hvis vi starter med at gå herud for at tænde det lyset, så altså, se en forskel. End hvad der var før. Jeg har fået min motorcykel herop og det hele. Alt det lort, som der stod her før, det er jo kommet ind i kontoret og inde på konferencerummet og det ene og det andet lort. Vi er selvfølgelig ikke færdige nu, men vi er meget, meget, meget tættere på, end hvad vi var før. Hvad har vi her? Vi har stadigvæk, du ved, en masse papkasser med alt muligt random, der skal sorteres. Vi har fået smidt alt skraldet ud. Det er fandme dejligt. Pant. Hvor fanden har vi egentlig smidt vores pant? Vores lille pantsamling herovre. Det går altså stærkt. Vi har knap nok været her en måned, mand, og vi allerede, altså, tror jeg også noget, at det var fra det andet firma. Hvis vi lige hopper ovenpå, så er der altså godt fyldt ovenpå. Der har vi en masse ting, vi ikke helt ved, hvad vi skal gøre med endnu. Der er et lille sofasæt med nogle stole, et fint bord, vores gamle opvasker, vi har så fået en ny opvasker, og nogle af udlejningstingene derovre. En masse papkasser mere, der egentlig bare skal opbevares, og ja, altså, alt det fucking opbevaring, der ikke står hernede. Der står så meget lort. Det kan godt være, at vi har meget plads, men der er åbenbart også rigtig meget lort, der fylder rigtig meget. Men nok om det her lager, det er jo ikke så spændende at kigge på. Nu skal vi altså ind og kigge på nogle af de sjove ting. Vi er som sagt ikke helt færdige. Vi mangler selvfølgelig nogle små ting, og vi mangler stadigvæk nogle møbler her og der. Men jeg tror, du får en rimelig god idé af, hvor fedt det her det kommer til at blive. Det her, det vil jeg altså sige, at det kommer til at blive. Og hvis ikke allerede er Danmarks fedeste kontor. Vi går ind. Der står selvfølgelig verdens sødeste hund, Maggie. Går vi ind her til venstre, så har vi det lille køkken med vores lille, søde, fine spisebord. Vi fik lidt at spise her tidligere, så kan vi lige se, hvor hyggeligt det er at sidde herude. Der er vores nye opvasker. Ikke fordi den er ny, men den er bedre end den anden. Vi har fået vores lille sodavandskøleskab herovre, sådan at det her det bliver madkøleskab kun. Og så herover det bliver bare propfyldt med sodavand. Og der er en masse service og ting, det skal så herind og stå. Vi har en lille madskål der. Fortsætter ned til kontoret. Vi tager den skulle lige ind i hvilerummet først. Jeg ved godt, der ikke er et skilt nu. Der skal nok komme et skilt, hvor der står hvilerummet. Der er en lille sofa. Det er selvfølgelig heller ikke helt færdigt. Vi skal have et lille 55-tommer eller et eller andet her. Alle de her ledninger, dem skal vi lige have sorteret og smidt ned i nogle skuffer. Herover der kommer altså Danmarks fedeste gamer setup. Og der er ikke rigtig nogen af os gamer alligevel, men det kommer til at være her lige nu. Der er det sådan set bare en Xbox setup, der er. Xboxen, den kommer altså herover at stå sammen med TV'et. Og så kommer der til at være sådan en 60-skærms gamer setup med VR og det hele, hvis man har lyst til det. Her sover den lille søde pige, når hun ikke gider at kigge på os andre. Fortsætter ud i det fine kontor, så har vi altså lige nogle... Der er min udlejningssku. Så har vi så lige det fine lille kontor, der selvfølgelig ikke er færdig nu. Der mangler en masse møbler. Men her har vi mit lille søde bord, hvor jeg sidder og laver mine ting. Jeg skal have det nye Apple Magic Keyboard, fordi det der, det går altså ikke. Som sagt, det er en work in progress. Det koster også rigtig meget, at skal købe en masse forskellige ting herud til. Oven i købet med, at vi også skal have alle de ting til udlejningen, ikke? Og hvad end der ikke også er ved siden af det. Men det er altså min lille plads her. Der kommer en plads mere her. En plads mere her. Der burde så komme to pladser her, og to pladser her, så der er seks pladser. Håber vi på. Hernede i hjørnet, der vil vi sætte de der lydisolerede bokse. Så får vi sådan en sat der. Her, jamen der har vi vores lille printerpapirs sted. Der er vi stadig i gang med at blive sorteret en masse ting. Men der har vi vores A3-printer og normal A4-printer, og så bare en masse forskellige ting. Så har vi en masse whiteboard-tusser og blæk til printer, selvom den er godt nok er blækløs. Det er sådan en laser, men den skal bruge blæk. Og så en masse post-it notes. Herinde under, jamen altså, jeg ved ikke, hvor mange fucking serviettkasser vi har, og papir på papir på papir og noter og alt det lort, man nu skal have af kuglepinden og whatever. Så har vi så det lille mappested, som der mangler stadigvæk lige at blive sorteret i nogle små ting. Og her har vi bare lige sat alle kameratingene indtil videre, eller i hvert fald lige nogle af dem. Den fine Hornslet-bog, der står her. Der er også nogle flyers dernede og lidt. Herover til, jamen så er der en lille, en jagtbog. Hvor er nok? Ja, den handler om noget jagt, og der skal vi lige have fundet noget at stille derpå. Jeg ved ikke, hvad fanden den her, den skal. Den er blevet stillet her. Jeg ved ikke hvorfor, men det er den. En lille højtaler. Og så har vi så TV'et her, der kører med logoerne, så det kører bare hele tiden med logoer. Videre ind til det lille private kontor. Ja, det er jo ikke sådan... Ja, det er bare et lille kontor. Videre ned til konferencehyggerummet, hvis man kan kalde det det. Så kommer vi altså ind, så har vi altså fået en lille ven. Han snakker altså også dansk, fandt vi ud af, hvis vi lige trykker på ham her. Rengøringen starter.
Så snakker han altså fucking også dansk. Men han fatter ikke rigtig noget, for hvis jeg trykker home, hjem. Du skal gå hjem. Det fatter han ikke, eller hvad? Hvad hvis jeg trykker den her? Luk bare ned. Nej, du skal ikke lukke ned. Så kan det være, at jeg skal trykke på den her op. Åh nej. Nu er jeg fucking helt op. Jeg trykker her. Vågner du? Hallo? Godmorgen. Åh nej. Åh nej. Nå, han kommer bare lige tilbage herind nu. Ja, det var sådan noget lort at sætte op, det der. Systemstart. Systemstart? Nå, så fatter du endelig noget, hva'? Nå, jamen så har vi sådan et lille hyggested, hvor vi så kan sætte os ned. Hold nu kæft over. Hvor vi så kan sætte os ned, og så har vi så et... Hold nu kæft! Hold nu kæft! For helvede. Så har vi så det fine tv dernede. Det er bare til sådan en tv-hygge med gutterne. Så tænker jeg, det bliver der en lille soundbar. Det hele det skal lige organiseres med ledninger og whatever, whatever. Det kommer selvfølgelig med tiden. Hernede, der er det jo trods alt at planen, at vi skal have vores 3,5 meters lange konference mødebord med stole selvfølgelig hele vejen ned, og så har vi så en projektor, der så vil komme herop. Så har vi et fint vinkøleskab derovre. Det står sgu fint og flot der. Og så sådan en lille show, en med alle de forskellige prøver, vi nu har af forskellige ting. Så jeg vil altså selv sige, nu ved jeg godt, det ikke er helt 100% færdigt nu, men at det her, det, altså ikke, altså det allerede er Danmarks fedeste. Og hvis ikke du mener, at det allerede er Danmarks fedeste kontor, så bliver det Danmarks fedeste kontor. Men jeg vil sådan set egentlig bare sige tak, fordi du har set med. Den næste video, den bliver sgu højst sandsynligt nok, i hvert fald, der indblander kontoret. Det vil altså nok blive, at vi er færdige, eller nogenlunde færdige med det hele. Der går nok lige noget tid, for der er jo trods alt nogle masse, jeg tror vi har bestilt 6 nye af de her skrivebord, så de også alle sammen bliver ens hele vejen ned. Jeg tror også, konferencebordet er bestilt. Det burde det være. Og stolenet, jeg ved ikke om stolenet er til at blive bestilt endnu. Tror jeg faktisk ikke, de er. Og så skal vi selvfølgelig lige ud og have hentet noget sofaværk hertil. Vi synes ikke, den der læderen, den sådan passer så godt. Så vi tænkte lige for nu, så smider vi den her seng der, og så kan vi købe. Der er sådan nogle hønder, man kan købe i Jysk, tror jeg, der sådan er rimelig tyk i det. Det får det til at se fint nok ud, bare for nu. Så skal vi selvfølgelig stadigvæk lige have smidt TV'et op herhenne, og hentet gamersetupet og det hele. Det er noget, jeg tænker, jeg henter en gang på torsdag, når jeg så skal over og hente de der 100 stole. Der er så onsdag, mandag i dag. Hvad er det i dag? Der er tirsdag i dag. Holy shit, det er lige om lidt. Jamen, så skal jeg så hele vejen til Jylland, og lige nu der er jeg fucking, altså, i Nordsjælland, så skal jeg så hele vejen til Jylland for at hente de stole. Det er jo sådan, det er. Jeg må bare få hentet stolene, og så er det egentlig det. Men tak fordi du har set med, og vi ses egentlig i den næste video.